Byparken har været Esbjerg siden 1915. Nu er det tid til opgradering, og det vil ske i løbet af de næste par år, begyndende i slutningen af i år. Hjørnet Englandsgade Havnegade er jo en af de vigtige ekspropriationer, der fandt sted efter havneloven af 24. april 1868. Det var den lov, som bestemte, der skulle anlægges en havn ved Esbjerg. Et sted, som ingen kendte. Det var her, den nye danske vestkysthavn skulle placeres. Og man skulle have plads til en havn, og i dag ser vi det ved, at man fik en havnegade. Havnegade er grænsen mellem by og havn. Og ikke andre byer, mig bekendt, har en havnegade, der ligger op i deres by. Nogle af de første forberedelser var jo at have nogen til at stå for håndteringen af alle de mange havnearbejdere, der kom hertil. Og til det havde man blandt andet noget, der hed det vardensiske handelsetablissement. Og de havde en bygning på havnens område, hvor der var restauration og købmandsbutik til de folk, der arbejdede der. Den hed Tutten. Og så var der to sovebygninger, der hed henholdsvis Kommoden og Chatollet. Så kan man fornemme lidt med størrelsen. Og da der var flest havnearbejdere i Esbjerg i anlægsfasen, der var der omkring 500 havnearbejdere. De bygninger, jeg lige har nævnt, var tre, men ejerne i Varde synes alligevel, at direktøren skulle have et rigtigt hus at bo i. Det var Englandsgade nummer 1, som vi har her bag ved os. Og man kunne sandelig tillade sig også at blæse højt på, at det ikke flugtede med vejens retning. Fordi der var ingen myndigheder i Esbjerg, der interesserede sig for sådan nogle detaljer. Og huset ligger der den dag i dag. Vi kan se på et ældre fotografi, der sidder nogle børn og leger, og der er ingen træer. Men de kom. For staten måtte konstatere, at det var svært at holde på sandet, hvis det bare lå hen. Og de første ældste fotografier, vi har, viser faktisk, at man er begyndt med fyrretræsbehandling. Undtagen et enkelt område, hvor man har gjort lidt mere ud af løvtræer, og det er garanteret det, som blev til doktorens anlæg. Og doktorens anlæg blev faktisk til legepladsen, som blev en del af byparkens indretning i 1917. De første antræd til en park eller legeplads for børn havde ikke alt det, som vi forestiller os i dag, men bare nogle store træer, man kunne gemme sig i. Men ellers kommer den egentlige indretning af en legeplads i 1917, da pladsen bliver kommunal. Man får for eksempel et nødtørfshus, man får en legetante, man får dyr, voliere hernede med fugle, og så fik man faktisk det sted, hvor esbjergenserne tog hen, når de havde fri. Søndagen var jo fri, og mange familier tog deres bedste tøj på, så gik man ned på legepladsen, og så var en søndag slået ihjel. Man har leget med nogle legeredskaber, som man slet ikke må tænke på at bruge i dag. Nogle vipper, som simpelthen kunne katapultere de små børn langt pokker i vold. En af de ting, som vil blive bevaret, er den her mindesten, som er sat over Oscar Bruun, Esbjergs læge. Men her er han især mindet, fordi han var med til at sikre, at der kom løvtræer til Esbjerg. Der er ting, som ikke kommer tilbage i den opgradering af byparken, som skal finde sted. Og en af de mest efterlyste ting er nok soluret Solvej, som rigtig mange husker. Hun stod markant.
og talte kun de lyse timer. Men stakkels Solvej, hun blev ramt af alle mulige angreb. Hun var den mest forfulgte kvinde i Esbjerg. Hun fik hældt maling på sig, hun fik anrettet slag imod sig, og hun har som end været på vej til Polen på omsmeltning. Og efter mange overvejelser besluttede man sig for, at hun skulle på plejehjem. Så hun har stået nede på plejehjemmet Spangsberg i et afsikret område, så ingen kunne komme til hende. Og nu er hun uden for byen på en, må jeg hellere sige, skjult adresse.